Nikki Grøt, I er i VM-finalen. Hvordan føles det? Ja, det føles jo rigtig godt. Det kan næsten ikke beskrives, hvor godt det føles, det her. Det så ud som om, I havde det ret let inde på banen i dag. Havde du det også sådan? Vi har en rigtig god start i første halvleg og formår at komme foran med nogle mål. Anden halvleg lavede I lidt mange fejl, og hvor de egentlig kom tilbage i kampen, men vi scorer på de rigtige tidspunkter, og ja, jeg er bare rigtig glad for den her sejr. Var det svært at holde koncentrationen, da man kom foran med 9 mål? Jamen, men ved at Polen de kan finde på at gøre alt. De gik jo lidt offensivt, og vi havde lidt svært med, hvad vi lige skulle gøre, og det var rigtig smart af dem, men halvvis formår I at løse det til sidst. Da du stod op den 5. december, havde du så troet på, at I ville stå her i en VM-finale? Nej, selvfølgelig drømmer man om at nå så langt, men jeg er bare mega stolt af, at vi er nået til finalen. Nu når I er nået til finalen, tror du så også, I vinder den? Vi føles godt, og vi har det godt, så hvorfor ikke?